velkommen til X-Factor. Tak. Hvor gammel er du? Jeg er 16 år. Dem er du mange af, de er rigtig gode. Og hvad hedder du? Jeg hedder Davida. Og hvad vil du synge for os i dag? Jeg vil gerne synge Rihanna's Stay for jer. Okay, lad os gå. All alone there was a fever, a cold sweat, I had a believer. I throw my hands in the air, say show me something, yeah. He say if you dare, come a little closer. Round and around and around and around we go. Oh, now tell me now, tell me now, tell me now, you know. Det er en rigtig god sang, du har gode vokaler. Jeg har aldrig set en 16-årig piger, og dem på din alder, de er bare fantastiske. Og jeg stemmer også for jer. Jeg ved ikke, hvad jeg skal sige, men jeg synes, du er rigtig god. Du har jeg stemmer for jer, 100%. Ja, 100%, ja. Altså, ja, tusind tak. Hvor gammel er du? Hvor gammel er du? Jeg er 13 år. Nej, for helvede. Jeg gentager, hvor gammel er du? Kom nu, hvad laver du? Sig noget. Nej. Hvad laver du? Åh, jeg tror!